Nu vil jeg lege med en måske lidt sjov ting. Så er det blevet lørdag, ja. Og nu kan jeg ikke have en siddende kaffe i intro i dag, fordi jeg har aldrig skrammet til at lægge herovre bagved fra i går. Hvad skal jeg lave i dag? Som jeg sagde i går, så havde jeg sådan måske lidt planlægning for, hvad jeg skulle lave i dag. Men noget af planlægningen har Mother Nature jo spolerer lidt for mig, fordi at lige nu så regner det faktisk udenfor. Ja, det kan man se nede i søen, det smådrypper lidt. Ja, så min idé med at fise rundt ude i haven i dag, i hvert fald indtil videre, så virker det ikke helt. Så nu er jeg gået og hygge mig lidt herinde i værkstedet, og den eneste planlægning, jeg har for, hvad jeg skal lave her i værkstedet i dag, det er, at jeg lige skal prøve at sortere lidt nogle ting og sager. Og når jeg så har fået gjort det, det kommer så an på, hvor længe jeg kan fastholde mig i at rydde op her i værkstedet, fordi nogle gange så går det ikke ret længe inden, så lige pludselig så ser man det eller andet lækkert, så begynder man at pille ved det jo ikke. Ja. Men jeg har faktisk noget til at lægge, som at jeg meget gerne vil have pillet med i dag, men det betyder så, at jeg skal flytte en hel del ting og sager rundt hen i værkstedet for at få fat på en ting. Fordi jeg har nemlig lavet en ting klar til noget sjovt, det synes jeg i hvert fald. Jeg har lavet en ting klar til noget sjovt, som at I ikke har set. Ja. Sådan en der ting, som jeg går og piller med uden for YouTube. Ja. Så det skal jeg måske råde lidt med i dag. Det kan godt være, at det måske bliver lidt fedt. Ja. Det synes jeg selv i hvert fald. Og der er måske også en anden person, som følger med her på min YouTube-kanal, som også synes måske, det er lidt fedt. Ja. men det første, jeg skal have rodet med i dag, det er, nu har jeg jo hele den her ballade til at lægge her, som jeg smed her i går, da jeg holdt fyraften. Og nu skal jeg så lige blive enig med mig selv om, hvad jeg lige gør her, fordi at, det kunne godt være, at jeg bare lige skulle strippe den der dør der for hængsler og håndtag og alt muligt andet. Og så den der gamle karm der, og så ryk den fra hinanden. Det ser jeg lige. Men først så skal jeg lige have flyttet nogle ting og sager herovre bagved. Og have ryddet op i noget med et værktøj, som ligger kastet rundt over det hele. Og så skal jeg måske også lige have trukket en kost hen over gulvet herinde, den her værksted, fordi det er dem, vi har været møjt i over gulvet af. Ja. Så det bliver lidt senere, og jeg har fået sorteret lidt i nogle ting og sager. Og jeg blev så enig med mig selv om at skrotte den der gamle dørkarm der, ja. Så nu ligger den i fire dele uden for værkstedet. Og nu har jeg så lige fået styr på mine hængsler og ting og sager, og nu skal jeg så lige se, hvad om jeg synes, jeg skal gemme noget af det her sov her, fordi at nu har jeg faktisk to af de her fine sort nøglehullerfatter, ikke? Ja. Og så har vi et håndtag her, hvor der godt nok sidder sådan en hvid en her på den ene side, ikke? Men så har vi sådan en anden en herovre, som også har sådan lidt en blanding. Så nu hvis man tog stumperne fra de her to og så samlet til en, så kunne man få sådan en dejlig sort en. Oh. Den er bøvet, den her. Det har faktisk aldrig nogensinde sådan lagt mærke til på der. Wow.
Det betyder så nok måske, at det er den her, vi skal gemme. Ja. Men nu har jeg fået sorteret i nogle ting og sager. Det er sådan set rigtig dejligt. Både henne på min lange filebænk henne bagved, og så lige her rundt omkring, ja. Og en anden ting, som jeg også fik gjort, det var jo, at helt siden, at jeg går klar til at lave det der forskalling der til loftet i den baggangen, og hvor jeg samlede en hel bunke brædder for at lave det der træhaløje der, så ind i den henne af værkstedet, ned på gulvet, foran filebænken, der har de der brædder, der er lagt. Au. Må de komme op og hylde her om bagvejen? Ja. Yeah. Så det er jo helt rart at så slippe for dem. Det er jo sådan set meget godt. Hvad er klokken nu? Den time er det 2. Selvom at jeg har fået middagsmad, så synes jeg faktisk, at jeg er lidt sulten. Ja. Så måske så skulle man lige gå ind og finde et stykke brød, et eller andet lige ja, det ville nok være dejligt. Og så bagefter skulle det måske være, at jeg lige skulle sortere lidt her om bagved. Fordi det ligner da... Ja, det gør det. Så er det igen blevet lidt senere. Nu fik jeg lige noget at spise. Sådan. Ja, det er faktisk været længe siden. Og nu har jeg så lige været ved igen. Og rode på mit bord her. Og nu på mystisk vis, så lægger alle de her hængser, der siger døre, som jeg piller ind i baggangen igen her på bordet. Og det er så fordi, at nu fik jeg lige en sjov idé. Ja. Eller måske en sjov idé. Og samtidig med, så lige nu, så er det holdt op med at regne, så det kunne godt være, at jeg lige skulle gå ud og se, om man bare lige kunne få lidt gjort ude i haven, for nu er klokken faktisk 4. Men jeg kan nok lige nå lidt, men det blæser godt og dejligt udenfor, måske halvkoldt, så det er ikke sikkert, det er sådan særlig sjovt at gå. Der er jo ret længe, men jeg kunne lige lege med noget. Au! Det, som jeg lige vil rode med, inden jeg nu går udenfor i haven og piller lidt, det er, at jeg vil lige prøve igen at starte et lille forsøg. Ja. Yeah. Med min hjemmelærer ud. Køre rundt ting her. Ja. Yeah. Som bliver trukket af den her skildbordmaskine. Fordi at det er så grunden til, at jeg lige havde pillet alle ting ud af den der bøtte der igen, som jeg puttede de der hængsel i. Fordi der var jo sådan en masse dejlige skruer her, sådan nogle ligekavede fætter, og det er sådan lidt rusten i det, og der er også lidt maling på, og sådan noget. Så tænkte jeg, hey, kunne man måske få dem der til, du bare sådan lidt mere ren, lidt mere sjov at se på. Og så er der måske nogen, der tænker, hvorfor vil du gemme de der skruer der? Det er så fordi, det er sådan nogle ligekavede nogen, og måske så kan det være, at jeg kan få dem til at se lidt sjov ud, hvis jeg putter dem i den der fætter der. Ja. Så det, jeg har fundet frem nu her, det er sådan en lille bitte blanding af nogle meget små sten, meget grovkornet sand. Nu lad os så prøve at tage det her skramle til at lægge den her bøtte her. Og så smide det op i spanden her. Og så smide de der skruer der i. Og så prøve at starte den der fætter der. Og så lad den køre i gud ved hvor længe. Og så se om at der sker noget med det her sjov der. Nu er det så lige der med det her. Det er sådan lidt for grovkornet. Nogle af de andre gange jeg har åbnet, og så har jeg taget sådan noget halvfint sand, og jeg har også prøvet at bruge sådan noget sand, man bruger til, når man sandblæser og sådan noget sjovt der, så nu tænkte jeg, nu prøver jeg lige det der, fordi at det burde jo være sådan lidt mere aggressiv over for sådan noget sjovt der nu, når at det der, det er sådan lidt mere grovkornet i det. Måske virker det, måske virker det ikke. We'll be right back.
Nu stopper jeg den der alarmmaskine, der han bagved. Fordi ellers så hører bare serier jo, vel? Nej. Og kaffepausen, den er sådan set næsten forbi. Og nu vil jeg lege med en måske lidt sjov ting. Fordi at for snart lang tid siden, der var der en flink person, som sendte mig en masse ting. Nu kan jeg så desværre ikke lige huske, hvad personen den hed. Hvad personen han hed. Ja. Den hold da op, mand. På en måde, så er det næsten også lige meget, fordi personen ved selv, hvem han er. Og faktisk det billede, som I så lige før, ja, med kaffepause, det var en af de ting, som den flinke mand, der han sendte mig. Fordi han sendte mig faktisk en masse skilte, hvor der står nogle sjove ting at sige på. Ja. Og så sendte han mig også en anden ting, som han måske tror, jeg er helt glemt, men det har jeg ikke. Nej, det har jeg ikke helt. Fordi at det var faktisk en rigtig fed ting. Og jeg har lige hernede bagved, fordi at med den der fine kasse, var der sådan en dejlig plastiklommer her, hvor der er sådan en fin brev i, hvor han skrev ting og sagde, det er rigtig fint. Der var også noget andet rigtig spændende, nemlig klistermærker, som han selv har lavet. Hvor der står det her på. Ja. Og nu er det jo meningen, at på et eller andet tidspunkt, at den her, og måske nogle flere, skal knaldes på den der Red Rod Trouter. Fordi at det var nok med den tanke, at den flinke mand, han lavede den til mig. Men nu roder jeg jo så også med det der Red Rod ting der på forskellige andre måder, fordi at på lang tid siden, der lavede jeg sådan en serie med mit Red Rod løbehjul. Ja. Og nu har jeg først et tid siden, så roede jeg jo med en maskine her i værkstedet. Og lave nogle ting at sige med den. Ja. Og der satte jeg en ting på, som jeg synes måske så sådan lidt tvivlsom ud på den maskine, efter hvad jeg synes, at det er fed. Nu har jeg så måske lavet det sådan endnu mere træls at se på, vil nogen sige. Og det går så også ud på en anden ting her, fordi at ikke nok med, at der var sådan nogle store nogle, de der klistermærker der, så var der også sådan nogle mindre nogle her. Og så tænkte jeg, hey, det her kan du godt lave noget sjovt med, ja. Fordi det, som jeg tænker på, er det, der står hernede på gulvet, som delvis, ja. Fordi nu har jeg lige fundet min ven eller uven, Texas frem, som plejer at stå hen i den anden af værkstedet. Og for et stykke tid siden, der skiftede jeg tanken på den, og alle mulige andre sjove ting, og sagde, og så satte jeg den der, det der luftfilterhus, der er på. Og det er sådan noget plastik noget, ikke? Og på en måde, så synes jeg sådan noget plastik noget der, det er træls. Jeg kan bedre lide noget, der er lavet af jern. Ja. Yeah. Og oprindeligt, så sad der jo sådan et metal luftfilterhus på den der fætter der. Men der var ikke særlig pænt at kigge på. Så kan man måske sige, at det er da sådan set egentlig ligegyldigt, fordi at resten af den her havefase her ligner et eller andet, der er løgn. Ikke? Og den er mega rusten og alt muligt andet pjat, men som jeg plejer at sige, ikke? Og vores køkkenhave, den er ikke mega stor. Og det er som at den der havefase, den skal køre hver år. Det er ikke ret meget, så derfor så godt ikke noget, det måske ser lidt trist ud. Og nogen vil måske sige, hey, du skulle tage den og flytte den helt fra hinanden og male den rigtig fin, ja. Måske gør jeg det også på et tidspunkt. Men nu har jeg lavet noget, fordi at herovre bagved. Look at that. Yes. Jeg har nemlig taget det gamle luftfilterhus. Rigtig fin rengjort. Så har jeg malet det. Ja. Den her har jeg malet hvid. Der er måske nogen, der vil tænke, hey, fjolle numse, den skal ikke være hvid, den skal være sort sådan ind. Whoopsie, der kom den der plastikdims der. Nå, jeg så malet underdelen sort, ikke? Ja. Nu er der måske endnu sjovere hernede i. Der ligger jo så
den der pakning, som skal sidde her nedenunder. Og så ligger der også et stykke pap med to bolde, som er malet gule. Ja. Der er måske nogen, der vil sige, at det er helt hen i vejret at gøre det der, men altså, nu synes jeg, at det er sjovt at gøre. Og nu er der måske nogen, der har luderne, fordi at det, som det her det går ud på, det er, at vi lægger lige noget af det her væk herovre bagved. Ja. Fordi det, som det går ud på, det er, at jeg vil tage det der klistermærke, som vi havde lige før, og så knalde på den her fætter her. Ja. Men der er så bare et lille problem, fordi at hele det her klistermærke kan ikke være ovenpå her. Det er det, der er meningen, ikke? Men nu hvis vi klipper lidt i, så laver lidt sjov, ikke? Så kan det måske, altså igen, hvad jeg synes, måske blive lidt sjovt at se på. Ja. Og nu skal jeg også lige huske at få det her vendt rigtigt. Altså den måde, som jeg synes, det er fedt på, ikke? Ja. Fordi at nu laver du sådan, at den her ventilations indsugnings dims her, den skal vende hen mod håndtaget. Ja. Og så er jeg lige at lege en klavin lidt her, fordi at nu har lige klippet den her lidt i stykker, og nu har jeg så lige tegnet nogle streger på den her. Og nu burde jeg faktisk egentlig have haft mine briller på, fordi det kniver lidt, jeg kan se det her. Måske skulle jeg lige begynde at hente mine briller om lidt. Ja, fordi at... Nu vil jeg lige prøve at se, hvordan det kommer til at passe i størrelsen med det her. Fordi at... Der er ikke ret sådan helt... Der er ikke sådan helt vildt meget energi af, tror jeg. Sådan. Og nu tager vi den her. Det er ikke helt tosset. Det er ikke helt tosset. Det passer sådan set bare godt. Nu er det så bare lige med at få det her sat sådan helt 100 på den rigtige måde, ikke? Men først skulle lige have den her godt ren, ikke? Så! Det er vældig fint. Nu er det bestemt specielt en person, der sidder i krummer tær nu, fordi at jeg ved ikke, om den ikke skal gøre sådan der. Nu skal vi se, hvordan starter vi på den her. Ja, fordi nu skal være helt rigtigt, så skulle man rense det rigtige smart, det der. Men det er Red Rod, så det gør ikke så meget. Og nu hvis der er nogen, der har luret lidt på det, så kan I måske også godt se, at den her overflade her på det her maleri er overhovedet ikke tilnærmelsesvis sådan helt 100 præcis i orden. Men det gør heller ikke så meget. Se her. Kan vi være heldige lige at flytte dig lidt her? Fordi det blev lidt skævt, det der. Det kunne vi godt. Nu ved jeg godt, at man skal, hvis det skal være helt korrekt, så skal man bruge, efter hvad jeg ved i hvert fald, eller tror, eller har set, og sådan noget, så er det smart at bruge noget sæbevand eller lidt andet, når man skal sætte sådan her på her, fordi at så kan man sådan flytte lidt med det. Og nu bliver det her ikke sådan helt 100 perfekt, men det sker der ikke så meget ved. Bare det bliver sættende, ikke? Nu vil jeg så lige sidde og se, om jeg kan få det her bare sådan nogenlunde trykket sådan rigtig godt til her, sådan at det gerne skulle være nemt for os at pille det her af igen. Og det kunne godt være, at man måske skulle gøre sådan lidt meget ud af at trykke det her godt på plads med de der fine små nogen der, der sidder her i de der knorhopper over der, ikke? Ja. Jeg har faktisk aldrig nogensinde prøvet at sætte sådan nogle klistermærker her på, så det er første gang, jeg prøver det her. Så det er også sådan lidt spændende, men en gang skal jeg være den første. Og nu sker der ikke så meget ved, hvis jeg dummer mig, fordi at jeg har jo flere af dem, fordi at jeg fik en hel bunke af det her. Og den sidder ikke helt lige. Man kunne godt have gjort meget mere ud af at måle det sådan hele 100 ud af sådan noget. Lige til det her, så så er det her fint nok. Nu skal vi prøve at se, om at den her, den gider at give slip her nu.
eller om det bliver noget skrammel. Prøver vi sådan at tage den stille og rolig her. Skal vi måske have dig med herovre på siden af her? Det var ligesom, at det der ikke sad sådan helt godt. Du bliver helt stille, var. Ja, det sker ikke så tit, jeg bliver helt stille. Jo, det gør det faktisk. Det er ikke helt lovligt, det her. Nu skal jeg så lige lure, hvordan jeg så lige styrer resten af det her, jeg vil gerne gøre, fordi at vi kan lige så godt bruge det sidste, der er tilbage her, ikke? Og nu er meningen så, at det her, hvor der står Red Rod, det skal sidde ham på siden af den her sjove her. Jeg skal lige klippe lidt af den, for ligesom at kunne styre det lidt. Kan vi godt gøre det på frihånd? Kan vi måske godt. Det ville måske være smart, hvis jeg havde haft et eller andet til at lige lægge den her på, eller holde den med, eller noget. Hey, hvad med dig der? Det var sådan set meget godt. Kan vi så være heldige at få startet på den her også? Uden briller. Dødødød. Upsi. Hernede på siderne her, der er det meget mere fint. Og glat, fordi at det var toppen af den, som var mest angrebet af rysten. Nu se, det burde være sådan cirka her. Godt flytte vores kaffe igen. For ikke særlig længe siden, der så jeg en film på YouTube med noget, som hedder Graveyard Cars. Rigtig spændende. Og chefen for Graveyard Cars er sådan lidt en speciel mand, kan man sige. Men der så jeg sådan et afsnit, hvor der blandt andet hans datter og så ham som en normal maler alle de biler, de går og roder med i Graveyard Cars, de skulle montere sådan et rigtig stort klistermærke hen på siden af sådan, jeg tror der var en Dodge Charger eller et eller andet. Og det var de overhovedet ikke heldige med. Nu ser jeg, om jeg er heldig med det her igen. Wow. Ej, du skal ikke klistre den på den, du skal da putte det i skraldespanden. Kan du så ikke give slip på mine fingre? funny, ja. Det synes jeg i hvert fald, ja. Ja. Nu skal jeg lige have fundet de der plastikdimser, som skal puttes i de der huller der. Ja. Nu har jeg fundet de der to plastikfætter der. Men nu har jeg bare et lille problem, fordi at jeg kan ikke huske, hvordan de skal vende det her. For det skal være helt korrekt, om at de skal vende med den der låsefætter der opad, eller om den skal vende nedad. For det sjove af de her, det er jo, når man sætter skruen i her, sådan der plastik sjovt, altså holder den skruen, så man ikke smider den væk. Jeg tror måske, at de skal i fra bagsiden af, her, indenfra her. Og nu har jeg så også opdaget en ting, som jeg glemte at gøre, inden jeg maler den her, fordi at det her hul her, der er faktisk en lille bule her, fordi at den har været spændt meget hårdt på den tidspunkt, som metal er lidt deformeret her. Den burde jeg faktisk have haft rettet lidt ud, den her, men det vil jeg ikke gøre nu. Vi prøver at vende dem. Prøv at vende dem, så man klemmer dem i fra bagsiden af. Og når jeg så gør det forkert, så er der helt sikkert nogen, der kan fortælle mig, at det er forkert.
Nu ser jeg så, jeg kan få dem i, de her. Det her måde tog dem ud, der var det ikke specielt nemt. Nu skal vi se. Nu hopper den lidt i til den ene side der. Eller er det forkert? Nå, skal det være fra den anden side? Det kan ikke passe den, det skal være fra den her side her. Den er ikke meget for at hoppe ind på plads, den her. Det skal lige nuller lidt med det her, tror jeg. Nu har jeg fået dem i. Og nu skifter jeg mening. For jeg synes lige pludselig, det gav mest mening, de skulle ligge at vende på den anden måde med, at de skulle... Vil du ikke gå helt ned der, eller hvad? Jeg synes lige pludselig, det gav mest mening. Bedre mening, eller hvad hedder det? At de skulle vende omvendt. Hvis man den her ikke gider at gå herned. Det går den anden, ja. Det går den anden. Kom nu her. Hvorfor gider du ikke gå igennem? Kom så. Rul ud. Kan fint dreje rundt, eller hvad? Kan fint dreje rundt den der plastikfætter. Kan jeg få den ved med, den med en negl her, så? Det kunne jeg godt. Ah, næsten. Du. Hey, det er jo meget bedre, det her. Så sidder man og fjoller med det her, fordi nu er man selvfølgelig, selvom det ikke gør så meget, det gør, så er jeg selvfølgelig bange for at komme til at rise mit malerarbejde her, selvom det ikke er perfekt. Sådan der. Okay. Nu kan I måske se grunden til at male de her gule her. Fordi så matcher næsten med det her farveri her. Ja. Åh, hvordan er det nu? Ja, du skal vinde. Er det ikke sådan her, du skal vinde? Skal du gå ned? Skal du ikke gå ned i det der hak der? Det er ikke helt der. Der var den. Åh, urut. Jamen. Nu har jeg ikke skiftet den der underdel der til luftfilterkassen, fordi den der sidder på er sådan rigtig fin herinde, ikke også? Faktisk pænere end den her, jo, ikke også? Ja, men så har jeg altid den her som ekstra, hvis det er. Au! Noise filter. Au, nu skal vi huske, det var sådan her, vi gerne ville have den til at vinde, jo. Au. Kan vi få dig til at tage ved dig? Nu burde jeg sådan set at tage en top til det her, måske. Men det gør jeg ikke. Jeg bruger sådan en halv god skruetrækker, fordi så er der en chance for, at jeg kan ridse både det ene og det andet. Sådan. Dut. Nu skal det nok være nogen, som synes, at det her det ser fuldstændig fjollet ud med sådan en helt nymalet tingest der, som jeg sagde før, ikke? Oppe på det her gamle skrammel her, ikke? Men nu hvis man kender til Red Rod-kulturen, ikke? Så er Red Rod-kulturen sådan, at der er ingen regler for, hvad man må gøre, ikke? Man må være lige så kreativ og lige så tosset, som man har lyst til. Ja. Og det er jo så også det, jeg prøver med det der, ikke? Ja. Så er klokken næsten 20 minutter over 6. Ja, og det er tid til at holde fyraften med min hyggedag her i værkstedet, også lige ude i haven. Og det var faktisk egentlig sådan helt rart lige at have en dag, hvor man bare kan gå og nusse med nogle ting og sager og gøre, hvad man har lyst til. Ligesom jeg normalt plejer at gøre, og så ikke rode med den der baggang der, men det laver jo ikke sig selv jo, i den der baggang der. Men det bliver så først i næste weekend, jeg kommer til at rode med den der baggang igen, fordi at i morgen, så om formiddagen, så skal jeg bare lave lidt småting også. Og så om eftermiddagen, så skal jeg på roadtrip, ja. Og jeg ved ikke helt rigtigt, om jeg laver noget film i morgen, om det jeg går og piller med herhjemme, og også når jeg skal på roadtrip. Det er jeg ikke blevet enig med mig selv om endnu.
Men vi kan jo sige, at nu viser den her film, den får, hvad skal vi sige, 200 tommelfingre inden i morgen tidlig, hvor det er søndag. Nu skal vi så lige se. Det bliver sådan 7. maj, ja. 2023. Hvis den får 200 tommelfinger inden klokken 9 i morgen tidligere, så laver jeg noget film. Om det bliver her fra værkstedet af, eller om det bliver roadtrip, det ved jeg ikke helt. Men nu kan I så skrive jeres ønske i kommentarfeltet. Skal jeg lave en film i morgen om det, jeg går og laver her i værkstedet, eller skal jeg lave en film om min roadtrip, eller skal jeg lave en film om begge dele? Ja. Så bliver det så spændende at se, hvor mange kommentarer, der kommer om det. Og så hvad min beslutning bliver. Ja. Indtil næste gang. I morgen måske. Så må I det med hygge. Bonusklip, ja! Bonusklip! Nu er der helt sikkert nogen, der tænker, hey, hvordan går det med din køre rundt ting? Altså lige nu, så kører den ikke rundt, jo, fordi jeg slukker den. Indtil videre, så kan man ikke se sådan helt vildt meget på de der skruer der, men den stod kun og kørte i en time. Men nu når jeg nu lukker ned her fra værkstedet om lidt, så vil jeg tage et 5 amperes batteri, og så knalde i den der 3018 boremaskine, og så vil den bare få lov til at stå og køre hele natten igennem, fordi at den kan nemt køre hele natten igennem på det der 5 amperes batteri, det er ikke noget problem. Og stadigvæk så er det overrasket over, hvor godt at den der 3018 boremaskine for skil, som sidder her i mit hjemmelavede hemstegemsværk her, hvor godt den holder til det her, fordi at den er edderhylme ved at have kørt i mange timer med den der sjovere der. Hvor mange det har jeg overhovedet ikke talt på, fordi at på et tidspunkt havde den til at køre i døgndrift i, eller næsten i døgndrift i gud ved hvor længe, men den holder stadigvæk til det, ja. Ekstra bonusklip. Nu sidder jeg lige og roder med min kantskærer, fordi at bolden hernede til skærehjulet her var ved at gå løs. Det var sådan set lidt noget skrammel. Det var nok lidt bedre. Måske skulle man overveje at lige på et tidspunkt og så sætte en længere bold i her. Og så en låsemøtrik. Jeg ved, hvis der er nogen, der tænker på det. Ja, yeah. Og ikke har set den før. Ja, yeah. Så den her hjemmelavet, ja. Den er lavet ud af en gammel kling fra en rundsav, og de sørgelige rester af håndtaget fra en pengeklemmer. Ja. Den virker sådan set meget godt, hvis man ikke er for voldsom med den. Der må jeg lave den, så var der nogen, der sagde, det der, det holder aldrig, det kommer til at bøje det der. Jeg har ikke bøjet den endnu. Men det er så også fordi, at jeg ved måske nok, det er et svagt sted, det der. Så derfor så er jeg sådan knap så voldsom med den. Og den virker rigtig godt, den her. Ja, det gør den, ja. Ekstra bonusklip. Nu hvis der er nogen af jer, som er helt nede over, at ikke så, jeg fyrer den her af, altså startede for det, ikke? Og startede den, ikke? Og sådan, at gøre den larme, ikke? Og så nu, hvis I bliver med at følge mig her på min YouTube-kanal, så får I det at se på et eller andet tidspunkt. Og nu, hvis I synes, det måske er lidt sjovt med den her, så prøv at se de to serier, som er her på min YouTube-kanal med den her Texas havefræser. I skal bare søge på Texas havefræser, så skulle du gerne vælge op med Texas havefræser-film her på min YouTube-kanal. Fordi ja, det ligger jo to forskellige serier her på min YouTube-kanal med den der havefræser der. Den første serie, som jeg laver med den, den hedder bare Texas havefræser. Og det går også ud på, hvordan den var i beskaffenhed, dengang hvor jeg fik den. Og hvordan jeg fik den til at køre. På måske sådan lidt en tvivlsom måde. Og så den anden serie, der er det med den, den hedder jo Texas havefræser, kan den laves? Og den serie, den laver jeg så på grund af, at en af mine fætter lånte den på et tidspunkt.
Og så gik den i smadret, ja. Og så stod den hængt et stykke tid, og så på et eller andet tidspunkt, så fik jeg sådan en dårlig idé, og se om jeg ikke kunne få den til at køre igen. Ja. Men det gør jeg så, ja. Så sådan det, ja. Og nu er filmen slut.